Hej, mit navn er Robert. Jeg ved ikke, om du nogensinde har stået i den situation, hvor du efterfølgende tænkte, gid jeg dog lige føle sådan. Eller tænk, hvis jeg havde det her, så havde jeg opnået det, jeg gerne vil. Det redskab vil jeg gerne give dig nu. Den består af 3 simple ting. Den består af 1. Vores fysik. Vores fysik, den kan vi ændre på et splitsekund. Fra du sidder ned, til du rejser dig op. Det tager ingen tid, men det har en massiv påvirkning af, hvordan du så reelt set har det. Hvis du ønsker mere energi, hvis du ønsker mere begejstring, så put mere energi ind i det. Vær mere fysisk aktiv i forhold til det her, og så vil du få det helt automatisk. Den næste ting er vores fokus. Hvis du har fokus på problemerne, er det sjovt nok også det, du kommer til at smage. Hvorimod, hvis dit fokus er på løsningen, det du gerne vil opnå, det du virkelig, virkelig gerne vil have ud af det, og endda tør tænke den tanke lidt længere, og det er vigtigt at tænke den tanke lidt længere og sige, hvordan er det egentlig? Hvordan vil det se ud, når det faktisk lykkes for mig? Alt det i sig selv vil være med til at påvirke din følelse af, hvordan du så har det. Men sidst og ikke mindst, så er der vores sprog. Jeg hører rigtig mange sige til mig, jeg prøver på at skabe eksempelvis tryghed. Hvormed jeg kunne være lidt fristet til at sige til vedkommende, så ring til mig, når du gør det. Du skal ikke snakke om at prøve, du skal finde de ord, der understøtter det, du har behov for. Så det kan være, jeg vil, jeg kan, jeg skal. Fordi når du så bruger fysikken, du har det rette fokus, og du også putter de ord på, der understøtter, så vil du få følelsen af, at alt det, du virkelig ønsker, er muligt. Fordi du føler, det er muligt. Og når du har den følelse, så lykkes det også. Hvis du vil vide mere om det her, så ring eller skriv til mig. Jeg glæder mig til at høre fra dig, og ønsker dig en fortsat fantastisk dag.